Velkommen til Krauses FIFA, velkommen til episode 9 af min serie Kongen Vender Hjem, og det begynder at tage form nu, Kongen Vender Hjem serien i det hele taget, og ja, jeg gerne undskylde for, at jeg ikke har uploadet nogle videoer så meget her for siden, og det, jeg blev ved med at undskylde, og så blev ved med at love, at der kommer mange videoer og sådan noget, og det gør der bare ikke, og det er jeg selvfølgelig ked af, men ja, jeg kan i hvert fald forsikre jer om, at der vil begynde at komme flere og flere videoer efterhånden. Jeg skal bare lige have fundet på nogle ting og sådan noget, og det er også ved at være slutningen af FIFA, hvad hedder det, 14 nu og sådan noget, og ja, der er ikke så meget mere værd at lave ved det, så jamen, jeg skal nok færdiggøre den her serie, det lover jeg i hvert fald, så ja, der skal nok komme mere fra min side af, men ja, der skal nok også komme en video om, hvor jeg forklarer, hvorfor, og så videre, at der ikke er kommet så mange uploads, men ja, sådan er det. Her i hvert fald, vi kiggede ind i første kamp her, så vi, og så, ja, så mistede vi faktisk forbindelsen til hinanden, eller han mistede forbindelsen, jeg ved det ikke hvad i hvert fald. Men kampen gik i hvert fald i hank, så den kamp sprang vi bare over, den, ja, den betød ikke noget, siger vi bare, og så går vi videre ind i næste kamp her, hvor Drogba er ved at bringe os foran 1-0 her sent i kampen, men så er det altså Fabregas, der samler den op inden foran og bringer os på 1-0. Og så er det altså også Fabregas, der fucker op her, jeg ved ikke, hvad han står og lader med bolden, men lige, altså, han får bolden, og så i stedet for at tage den med sig, så laver han en eller anden hæler omvang tilbage, og så scorer min modstander sådan et lidt klamt mål der, og laver den der jubelscene. Og ja, små børn, du ved. Men ja, sådan er det. Kampen ender altså 1-1, og ja, det er ikke gået så godt her på det seneste, vi får kun et point her, og generelt som sagt, ja, det er ikke gået så godt her på det seneste for os holdt. Så vi beslutter os for at lave lidt ændringer her, som I kan se her. Vi ender til en 4-3-3-2 formationen, som vi faktisk har spillet til at starte med. Vi skal prøve noget nyt, vi skal prøve at se, hvordan vi kan løse det her problem her. Så ja, første kamp her kommer vi op mod næsten fuld Chelsea-hold faktisk også. Og det er altså meget hurtigt, kan jeg da se, at det begynder at hjælpe lidt med den nye formation, fordi han fucker altså op, hans målmand her, med hans målmand, og så bringer Schürrle sig på 1-0. Men han kommer hurtigt igen, og allerede på et hjørnespark, kort efter står den altså 1-1. Desværre, jeg bringer min målmand lidt dumt ud der, og jeg ved ikke lige, hvad jeg, hvor jeg ville hen med det, men ja, han kommer altså på 1-1. Også lige en halvleg, han kommer altså på 2-1 her, og der så skete der faktisk ikke mere med noget at se i målet eller noget som helst, fordi jeg kastede min controller ned i jorden, og der ramte jeg så et stik til Elgato, så det vil sige, den stoppede med at optage, men ja. Vi kommer så på 2-2 der til sidst med Gaston Ramirez, som vi har sat ind i stedet for. Og ja, 2-2 igen. Det gik bare ikke, så vi tænkte, okay, jeg tænkte, nu prøver vi simpelthen noget helt, helt nyt. Vi går hen til min yndlingsformation i hele FIFA, og det er altså 3-5-2. Så vi kan se her, vi sætter Yanga Mbiwa ind, vi får Fabregas ned på defensiv midt, og Gaston Ramirez op på offensiv midt. Og så kører vi altså her et hold, lidt mærkeligt hold, ikke helt fuld kemi, eller det får 100 kemi på grund af træneren selvfølgelig, men ellers ja. Og det giver altså hurtigt på det igen, ligesom i sidste kamp. Diego Costa og Gaston Ramirez spiller godt sammen her, og Ramirez sætter altså den der kølede den med højre benet til 1-0 til os. Men han kommer altså hurtigt igen her, Blasikowski-Dowski med sin pace, sender sig den her med venstre ben, den havde godt nok ikke set inden, og det er også rimelig sindssygt, synes jeg, at han kunne sparke den ind, men ja. Han reducerer altså til, eller han udligner, hedder det, til 2-1 her, men vi kommer faktisk hurtigt foran igen. Først er det her Drogba, der prøver at... Ja. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg brændte den der, og ja, sådan set skulle han jo bare sparke den lige ind, men det kunne han jo meget ikke finde ud af. Men heldigvis faktisk er vi ved at opsamle bolden her igen, og så er vi hurtigt ved at score igen allerede. Drogba, der driver godt ind i banen her, og snyder lige 3-4 mand. Får John sparket ud af det, og så har vi altså... så har vi altså Fabregas ud til at tage det. Den smykker han ind over. Og der har vi altså Gary Cahill. Bum. 2-1 til os. Godt hættet ind af Gary Cahill. Og ja, nu begynder det i hvert fald at ligne noget igen. Og der skulle ikke lang tid til. Så kom kongen altså på banen igen. Bum. Sviger det 3-1 til os. Og 30 kunder ned i, lige ned i lommen der. Fordi Drogba scorede et mål for os. Han har altså ikke scoret i, han havde ikke scoret i, hvad var det, 3-4 kampe eller sådan noget. Og endelig får han så scoret et mål for os nu. Men han kommer så hurtigt tilbage vores modstander her. Ja, jeg ved ikke lige, jeg troede bolden ville nå at ryge ud, så jeg bringer målmanden lidt ud. Og så når han altså få den der. Men vi prøver hurtigt igen. Sætter den op mod Drogba der. Første gang, han prøver at chip målmanden, han går ikke. Men Drogba er hurtigt klar på den igen. På
på posten til 4-2. Det vil sige 60k nu, fordi Pogba har scoret 2 kasser. Og giver ham en lille sh med på vejen, der jeg ved ikke hvorfor egentlig, han ikke fortjente det, men fuck det. Og her er det også lige, vi skal lige have en assist fra kongen Pogba også selvfølgelig. Så han ligger altså dybden der til Gaston Ramirez. Og Gaston Ramirez løber altså fra hans forsvar der og sætter den der køligt ind i målet til 5-2. Så det vil sige 70k, fordi Pogba simpelthen også lavede en assist og 2 kasser. Så yes, endelig igen kunne vi vinde en kamp, og ja, der er 5 kampe endnu, og vi skal bare vinde 2 af dem. Det tror jeg godt, vi kan nå i hvert fald at rykke op i hvert fald, så ja. Men vi går så ind, vi skal jo have fuld tiltag selvfølgelig, så vi køber altså Kurt Zuma og også kommer til at erstatte Jakob Mbeur og Gaston Ramirez. Så jeg regner altså med, at vi kører den her 3-5-2-formation noget mere. Endnu i hvert fald, så ja, vi sætter os ind på holdet her, og så er der faktisk ikke andet at sige, det var det for den episode her. Så har jeg altså en Q&A med Sigte, så for jer der kender ham, eller for jer der ikke kender ham, er der link til ham i beskrivelsen, men jeg tror de fleste af jer kender ham anyways. Der er link til ham i beskrivelsen, jeg har lavet en Q&A med ham, som der er link til, eller som der ikke er link til, men som der kommer ud på onsdag, og i morgen kommer ugens stjerneskud nummer 4. Så ja, andet kan sige, end at tusind tak fordi I med alle sammen, og forresten min hul pengeklips kommer ud enten i morgen eller i overmorgen. Men jeg får i hvert fald redigeret den her i dag, så ja. Endnu en gang, tusind tak fordi I med alle sammen. Husk at like, hvis I er nede i videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.